Facebook og på men det korte er, at vi mødes, som vi plejer. Punkt 2. Når rådhusklokken slår første slag, alle fryser, mens de læser en bog. Altså ikke sådan fryser, hvor det er koldt. Det gør det jo i forvejen. Undskyld. Det var stemt. Klip det ud. Nu høres forspillet fra rådhusklokkerne. Efter forspillet kommer de 12 timeslag, ligesom nytårsaften. Ved det 12. timeslag alle taber deres bog på jorden og fryser igen.